What's up, YouTube? Hvad så? I dag vil vi godt vise jer, hvordan man laver glas. Nej, Kasper, ikke det der. Jo, come on. Vi vil godt vise jer, hvordan man laver glas. I en meget simpel let's play. Eller tutorial. Jeg kan ikke udtale det. Det er en meget simpel tutorial. Du kan heller ikke udtale det. Du kan heller ikke udtale det. Så siger vi bare, det er meget, hvad er det? Hvad skal man sige? Nem. Det er i hvert fald godt. Nem måde at lave glas. Lave glas på. Vi er gode. Jeg synes, vi er så dumme. Kommer du lige i PV? Der forsvandt Magnus sgu. Magnus, hvor fuck er du hen? Der døde jeg sgu. Nice. Jeg døde. Jeg døde sgu også. Nej, mit internet det er fucket. Nå, jeg troede du døde. Skal jeg komme i PvP Arena? Nej. Vi har spillet den her server mange gange før, så vi har sat home. Nå ja. Her er vores F-home. Det er sådan en lille newbie. Nu kommer vi til vores rigtige home, som er mega nice. Magnus? Hvad? Hej. Hej. Skulle vi ikke lære dem, hvordan man laver glas? Jo, han har det noget sandt. Shhh. Så man tager sådan noget her, som jeg ikke har. Jo, jeg har 5 stykker. Du tager det her sand her. Vi kan ikke... Der forsvandt Magnus sgu igen. Magnus! Ja, Se her. sorry, mit internet det er nogen... Så hvis du gør noget kul, ikke også? Sådan. Så har du bare et lille træ, og så laver trækul. Det er fucking nice. Nam. Stop, som jeg spiser min mad. Det er fucking mig, der har skaffet det. Det var mig, der gav dig sværet. Og så blev jeg bare ved med at lave charcoal. Jeg kan ikke udtale det. Så jeg kalder det bare trækul. Det er også det hedder på dansk. Lol, har du dit Minecraft på dansk? Yes. Og så sætter du bare, for eksempel, nu sætter jeg lige... Hvordan kunne det lige pludselig være, at du havde 6 stykker? Det er fordi, jeg bruger det der too many items ting. Se, ej det gør jeg ikke. Yes. Så der, det bruger jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af at bruge det. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Det hedder too many items. Og har du et stykke glas, Magnus? Lol, må jeg ikke få det? Kom nu med det. Jeg vil have penge for det. Jeg kommer til at tro. Ej, hvad er det hedder? Nise, mand. Kasper, det skal ikke ske igen. Jeg hedder Bip, Sutter Bip. Er I klar? Ej, du giver mig bare det der, man. Din noob, mand. Jeg er noob. Du er noob. Vi skal vise dem, hvordan man laver glaspanel nu. Det der flade nu. Hvis nogle gange har set de der NPC-byer. Og hvis ikke ved det, så er der de der handicappede, hvad fuck er det der? Huleboer, tror jeg det hedder. Giv mig noget glas. Jeg kan ikke droppe det, jeg spammer Q-knappen. What the fuck? Så lever han, mand. You dropped your items too quickly. Hacking? Seriøst? Ja. Nice. Nice. Hvor meget glas fik du? 0 stykker. Hallo YouTubers. Det er lige sådan en lille fail, vi kommer til at lave. Ja, vores hus er bare mega nice. Så jeg godt så skal sove på trapper. Men nu kommer jeg ned. Giver du ikke lige det der glas der? Jeg har sgu da givet. Tak.
Så laver man glaspanel, og bruger 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så får du 16. Og det ser sådan her ud. Og der er så en mega fed link i beskrivelsen til... Til hvad? Til hvad? Jamen der. Til hvad? Snakker du om? Jeg kan ikke høre det. Den anden tutorial. Prøv lige at slappe af med det der glaspanel der. Det er sådan, det ser ud. Og så kan man så over for sådan et stykke her. Og det er så bare sådan lidt grimt. Men har vi lavet en anden tutorial? Du har. Kan du ikke huske den? Den er jeg lige sendt link til. Nej, hallo. Den lægger vi ikke ind. Magnus, den lægger vi ikke ind. Nej. Men i form, der kommer flere tutorials, så nogle gange, hvis vi gider, så lærer vi også Let's Play. Let's play. Hvordan kan det være, at vi... What the fuck? Kasper? Jeg har ikke set noget i den Chester. Kasper? Hvor meget? Hvad? Hallo. Lorten, han siger sådan, det går bare ud. Konstance. Jeg kan stadig høre, hvad du snakker om. Hallo. Kunne du godt høre mig lige før? Jeps. Nice. Okay, til sidst i videoen, der går vi flanken ud. 3, 2, 1, nu. Du skal nok ikke spamme den her YouTube-video. Ses YouTubers. Hej.